Kan I huske i går? Filbo havde fået den fineste jord af minearbejderen, så han kunne få sortetær. Men minearbejderen havde sendt ham videre til en låntenter, og han skulle igennem skodskoven for at komme derhen. Det var hårdt arbejde at komme igennem der. Og Filbo vidste ikke engang, hvad en låntenter var. Det er altså virkelig hårdt. Det er virkelig hårdt, det her. Men nu er jeg da næsten ude af buskadset. Hvad er jeg så kommet ud til? Nej, det er jo en fodboldbane. Og der er jo streger. Der er jo streger, ligesom de sagde. Ligesom han sagde, jeg skulle have. Streger på banen. Måske skal jeg bare have streger på næsen. Hov, der er en mand derovre. Der er en mand derovre. Jeg prøver lige at gå hen til ham. Hej, manden. Manden, hej. Undskyld, det er bare fordi, at jeg skal bruge nogle streger. Jamen, jeg vil lave streger. Jeg skal kridte hele banen op. Sådan, så vi kan komme i gang med at spille fodbold og sådan noget. Jamen, det er fordi, jeg skal bruge en streg på min næse. Nå? Kan du hjælpe med en streg på min næse? Jamen, jeg har alle farver her. Jeg har blå eller rød, nej, blå. Blå er fin, måske. Blå streg. Det bruger jeg så tit. Hvis nu du kan holde mit kamera. Ja. Fordi så kan jeg prøve at tegne på min næse. Nå, ja. Det skal jeg jo se. Ja, sådan her. Ja. Skal jeg så bare prøve at gøre sådan her? Ja. Det må pænt. Kan man se det? Ja, det må pænt. Ja, nej, det går af. Går det af igen? Det går nok, det der. Er den væk nu? Ja, den er godt nok væk nu. Nu skal jeg lige give den ordentlige lag der, ikke også? Nej, men det skal altså være noget, som bliver ved med at være der. Nå? Men det er fordi, at det skal bruges sådan, at jeg skal på lejr nemlig. Så det skal være der hele tiden. Nå? Så hvis ikke at det duer, så skal jeg prøve at finde på noget andet. Har du nogle idéer? Nej. Jeg kender ikke noget til streger overhovedet. Altså, udover dem der? Ja, det var fine, de er. De går hele vejen rundt der også. Nå. Må jeg få mit kamera igen? Ja, for ting er fine, ja. Jeg tager lige mit kamera igen. Ja. Så tror jeg bare, at jeg siger tak for hjælpen. Ja. Og så vil jeg prøve at gå videre. Ja. Hej. Okay, det er et godt sted. Okay. Hej. Jeg har så svært ved at finde de der streger der til næsen. Men jeg ved nærmest ikke, hvor jeg skal... Hov, der er jo streger på vejen. Måske så kunne jeg prøve at finde sådan en, der laver streger til vejen. Hov, der er en vejarbejder. Jeg skynder mig derhen. Ja, jeg skynder mig. Vejarbejder. Er det noget med, du laver streger? Ja, hej. Ja, streger. Ja, det er noget af det, jeg laver. Det er så, jeg har lavet alle de streger her på vejen, og så ude omkring på midten, ude hvor de holder det alle sammen. Så det er noget, der streger, det er noget, jeg kan. Men kan du så give mig en streg på næsen? Nej, jeg ved nu ikke, altså. Hvis nu du havde været en vej, så kunne jeg da lige have givet dig et par streger eller to. Jeg ved ikke, om du er meget for at lægge dig ned her, så kan jeg da godt køre over med en maskine. Men ellers så tror jeg ikke, at det er noget, jeg kan hjælpe med. Men hvad skal jeg så gøre? Ja, vi skal jo have fundet på noget til dig. Altså det, jeg kan gøre, det er, at jeg kan sende dig hen til en af mine gode venner. Han er tryllekunstner. Og han er ret god til det der med sådan at lave ting ud af det blå. Så måske så kunne han da hjælpe dig med det. Okay. Han bor lige over på den anden side derovre. Ja. Så du kan bare lige frem efter næsen der. Okay. Jamen tusind tak, herr vejarbejder. Jeg skynder mig derover. Hej.
Jeg prøver at gå herind, fordi jeg kan høre, at der er en, der synger. Så jeg tror måske, det er tryllekunstneren. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan finde ham. Jeg tror, han er heroppe. Ja, trylle... Nå, han er i gang, faktisk. Han er ved at lave et trick. Hey, tryllekunstner. Du er en rigtig tryllekunstner, ikke også? Det er fordi, jeg er blevet sendt over til dig af din gode ven, ham som er vejarbejderen. Det er fordi, at... Hold det fast. Men det er fordi, jeg skal bruge sådan en streg på næsen. Sådan en streg på næsen, der bliver siddende på. Kan det... Hvad er der der? Hvad er det, du har der? Kan den lave streg på næsen? Okay, jamen så siger jeg 1000 tak, herr tryllekunstner. Farvel. Ja, nu er jeg kommet udenfor, og jeg har fået min... Hvad så? Er det porplejeren? Ja, det er nemlig til porplejeren, jeg skal bruge den der. Ja, jamen så skal du have nogle penge også. Hvad skal jeg bruge penge til? Jamen, du skal da købe slik. Nå, slikpenge? Ja! Og Nå. jeg kender en tv-vært, som er meget rig. Måske han kan hjælpe mig? Ja! Okay, så prøver jeg at finde ham. Tak skal du have. Du skal til Holstebro. Holstebro? Ja! Okay, jeg prøver Holstebro så. Sikke en mærkelig dag det havde været. Og nu skulle han også have penge med. Og han skulle til Holstebro. Hvordan i alverdens rige lande skulle han komme til Holstebro? Og findes Holstebro i det hele taget? Ja, måske. Følg med i morgen og find ud af det.